Claus Espersen har lavet Bjergbestiger. En historie, der nok kan dulme lysten til at hanke op i tov og bjergstøvler. Selvom computeren kan mange ting, så kan den ikke lære en at tegne. Hvis man vil tegne, er den første regel at bruge øjnene. Man kan ikke tegne noget, hvis man ikke ved præcis, hvordan det ser ud i virkeligheden. Det næste trin er lidt sværere. At tegne er jo at overføre en rumlig ting, som vi ser den med vores øjne, til en streg på en plan flade, så vi stadig kan se, hvad det er. En god og enkel regel er at tegne de grundlæggende former først, og så bekymre sig om detaljerne bagefter. Det er en meget brugt teknik inden for tegnefilm og tegneserier at oversætte alt til cirkler og ovaler i en løs, hurtig blyantstreg og bagefter tegne mere detaljeret op med tusch. Lad os prøve at tegne en hund på tegneseriefacon. Vi efterligner blyantstregen ved at vælge en lys farve at tegne med. Jeg tegner hovedet først. En cirkel for hovedet og et par cirkler for snude og snudespids. Jeg antyder i grove former øjne, ører og hals. Jeg tegner løst og hurtigt. På det her trin er det vigtige ikke præcision, men at fange hovedformerne. Det gøres bedst ved at bevæge hånden afslappet og hurtigt. Så kommer vi til kroppen. Igen bruger jeg cirkler. Skulderparti, hofteparti. Jeg forbinder cirklerne med streger, så jeg får en hel krop. Når jeg skal lave benene, tegner jeg først et par hjælpestreger, der viser mig, hvor skulderled og hofteled er placeret. Så ved jeg, hvor jeg skal hæfte benene på. Jeg tegner dem som streger med et par ovaler til fødder. Nu hvor jeg har skitseret hunden, kan jeg trække tegningen op i sort streg. Modsat før, tegner jeg nu langsomt og med fast hånd. Så bliver stregen strammere og mere præcis. Da vi tegner på computer, er det nemt til sidst at fjerne den oprindelige skitsestreg. Vi behøver ikke noget viskelæder. Det er gjort med en enkelt menukommando. Sådan. Bagefter kan vi farvelægge vores hund. Man kan faktisk tegne næsten hvad som helst ved hjælp af cirkler og ovaler og et par streger. Prøv at se, hvordan forskellige dyr ser ud i virkeligheden. Gå i zoologisk have, i en dyrepark eller kig på fotografier af dyr. Det kan selvfølgelig være svært at hive computeren med ud i naturen, men en sjælden gang har man vel også lov til at bruge et stykke papir og en blyant. I bogen How to Draw Animal Cartoons af Ed Nofziger er der masser af eksempler og inspiration til at tegne sjove dyr. Vi ved, at når man tegner i hånden, er det vigtigt at have ordentlige tegneredskaber, og det gælder selvfølgelig også, når man tegner på computer. Den bedste løsning er et tegnebræt. Her tegner man ligesom man vil gøre med en blyant, og det giver en meget naturlig fornemmelse. Desværre er sådan et elektronisk tegnebræt dyrt, så man skal nok være en meget entusiastisk hobbytegner for at give sig i kast med sådan et. Det mest udbredte tegneredskab til computere er mus. Men selvom de ser nogenlunde ens ud, er der meget stor forskel på kvaliteten. Så lad være med at købe musen for billigt. Der er to typer mus. Mekaniske og optiske. De mekaniske overfører håndens bevægelser ved hjælp af en kugle, der sidder i bunden af musen. Derfor er de sårbare over for snavs og støv og bliver med tiden slidt. Optiske mus derimod har ingen kugle, men en lille lampe, hvis refleksion på et specielt spejlende underlag registrerer bevægelsen. Optiske mus er derfor næsten uopslidelige og skal aldrig renses. Alpha Datas nye optiske mus er en af de allerbedste, og efter min mening en af de bedste mus overhovedet. Den ligger godt i hånden, har en meget lækker fornemmelse og er præcis at tegne med. Naxia er en af de bedste mekaniske mus. Den bliver solgt under forskellige navne. Her ser vi Alpha Datas version ved siden af en original Naxia. Den ligger godt i hånden, har et meget let løb og en fin præcision. Der findes en tredje type mus, som ikke er særlig udbredt. Musepæne. De fås både med kugler og som optiske, men de er så upræcise, at de er uegnede til at tegne med, og så får man kramp i hånden af hele tiden at skulle holde dem i samme stilling.
Det vigtigste, når man går ud og køber mus, er i sidste ende, om man selv synes, den er god at tegne med. Det kan derfor være en idé at tage sit tegneprogram med hen i forretningen, så man kan prøve musen først under samme vilkår, som man tegner derhjemme. God jagt. Troldspejlet er slut for i dag, men vi er tilbage igen næste uge samme tid og på samme kanal. Tak for i dag.